Hej og velkommen til den her video. Jeg har så fået et nyt hus, hvor jeg ikke rigtig har gjort noget. Jeg har så mange penge. Og jeg spiller Adopt Me i dag, så jeg hedder Eve i Adopt Me. Eller Eve, man kan også sige det. Så ja, nu går jeg lige udenfor. Jeg har så meget slik, som I kan se. Jeg vil gerne tage det der sprøjtested. Hvorfor går jeg hele tiden ind på min rygsæk? Jeg aner det ikke. Men jeg har den 20%. Så den bare lige til at uploade. Ej, menneske. Ja. Og min telefon er til opladning nu. Undskyld, hvis jeg taler lidt lavt. Nå, men jeg vil også lige sige glædelig jul. Og det er den 24. december i morgen, så ja. Og jeg har fanget alle snemændene. Så nu viser jeg lige, hvor alle snemændene er til jer, der ikke... Men først skal jeg lige have skøjtet lidt. Oh my god, min lækker. Jeg hader bare min lækker. Au! Det der hader jeg. Undskyld, Benjamin. Speedies venner er lidt høje. Men lige nu vil jeg bare have alle dem her. Jeg kunne se, at jeg ikke kan være en kreds. Undskyld, pingvin. Jeg havde ikke set dig. Og hvis så ser jeg ikke på alle dem her. Og så bag der viser jeg så, hvor alle snemændene er. Men der er så meget tryk, hvis man kommer tæt på en pingvin. Ja, og man så ikke ved, hvad man skal gøre. Man bare hop. Og musik på noget. Finish. Zone 41. Skal vi ikke lige lave et race? Jeg tager lige et race, så hvis jeg kan slå min rekord. Jeg tror, det er en af mine venner der. Ja, det var bare ikke for mig. Det var egentlig det, jeg lige sagde der. Så ja. Det her var jo lidt langsomt hurtigt. Det var jo... Det var jeg for så har jeg en anden rekord. Jeg så lige min venner. Au! Så tager vi lige alle dem her igen. Det er det mange. Rekord. Rejsen. Vi fanger lige den her. Så der ikke er nogen, der tager den her. Det der var min ven, der lige støttede en lyd. Han var bare ikke for mig. Han var heller ikke engang, hvad jeg lader hende fra. Han er i hvert fald ikke min spiller. Der er ikke fået til min bobler. Men husk at subscribe og like videoen.
Seriøst. Ikke igen. Ui, der hopper vi over den. Stadig jeg til julekalenderen. Det er da, hvis jeg overhovedet ser julekalenderen, jeg ser både julefeber og juleønsker. Der var nok nogen, hvis det der har jeg den der drage. Nu skal vi her til. Hvor er den der? Så har vi nogen 2000. Nå, men nu viser jeg så. Kan vi lukke den. Men så vil jeg efter den her til så. Nu er jeg så. Har den. Nu viser jeg, hvor alle snemmer. Det her er den første. Det går bare lidt tid. Det var jo vildt lang tid for mig at finde det. Kan man se det her? Man kan ikke søge der. Det er også lige meget. Her er den anden. Nu skal vi lige hen til den tredje. Og her er den tredje. Så skal vi bare lige hen til den fjerde og den femte. Vi kan også tage den her vej. Men nu tager jeg lige den hyggeligste vej. Vi kan godt sætte. Jeg ved bare ikke, hvad der sker, hvis vi sætter eller søger nu. Hvorfor kalder det for sætte? En anden gang til det rigtige ord, jeg siger. Jeg har allerede den. Det kan man ikke. Vi tager en hyggelig og lang vej. Her er den fjerde. Så skal vi hen til den femte. Den er her. Så det var alle. Så ja. Men nu skal vi lige ind i det der shopsted. Jeg skal bare lige finde stedet igen. Det her var lidt hurtigere. Det går hurtigere. Så nu går vi herind. Og se om vi har råd til noget, som vi vil købe. Den er kostet 800, jeg har ikke råd, fordi... Men jeg vil vide, hvad den koster. Koster du her de? Men der er så meget. Terry, vi har jo hjulpet sådan, men jeg tjekker bare lige hurtigt. Jeg ved, hvad du koster. 10.000. Den koster 2.000. Ja, du koster 6.000. Ja. I don't know, man. Yay. Kan vi gå her nu? Jo, det kan vi godt. Hvad er det her for et sted? Det sparer jeg bare til en anden dag måske.
Ej, jeg ved ikke, hvad jeg tænker, vi køber snemanden. Det var lidt fjollet, men jeg har en lille cute snemand. Ej, se hvor cute den er. Det skal hedde Olaf. Jeg skal godt kende Anna og Elsa. Ja, den kan hedde Olaf. Det skal der også have noget på. Jeg har ikke en hat. Jeg har ikke en hat til den. Hvorfor går jeg i panik af det? Der skal der have en hat og ikke halsterklæde. Men har jeg ikke et halsterklæde et sted? Jamen, jeg har sko. Wow. Jeg har ikke så mange ting. Det er manis. Tænker jeg også på et tidspunkt, på et andet tidspunkt, at jeg også laver en Adami-video, hvor det er, at jeg sparer op til, hvor jeg sparer op til mere på mit hus. Nå, ja. Tak fordi I så med, så ja, det var hyggeligt. Husk at subscribe og like, så ja, hej hej!